du starte? Ja, jamen, hørt meget om Schmidtmann, og nu er vi så ude fra autoteknologuddannelsen i Odense, ude at besøge den. Det var spændende. Vi så lageret, fik startet nogle af udstillingsbilerne herude. Meget interessant. Stort firma. Det er noget større, end man lige havde troet. Ja, det var meget spændende at høre om deres sådan, historie fra, hvad de, hvornår de startede, hvor de startede, i hvad for nogle lande, og vi har fået sådan en helt tidslinje over, hvordan de har fået bygget det op, og i hvad for nogle lande de er kommet i. Så har vi været rundt og snakket med direktøren, og snakket med nogle forskellige autoteknologer. Nogle af praktik, ja. Ja, og så har vi været rundt og se hele virksomheden her, og det har egentlig været meget spændende. En spændende virksomhed.